Hej, så folkens, og velkommen til en video, hvor at vi i dag skal ned i min garage. Og det skal jeg, fordi at vi skal ud og finde en flyvemaskine. En dejlig fin flyvemaskine. Og ved et sted, jeg ved, hvor der står en flyvemaskine. Jeg har lige fået en ny bil, der kan I se, men jeg skal op og hente min flyvemaskine. Tager vi bare den her. Pause. Settings. Jeg er træls, jeg skal til at gøre det her hver. Åh, det er ikke den her. Det er den her. Skal helt i bund. For jeg ved ikke, om der er copyright på det her. Jeg vil pænt ned og blive taget for at spille guitar, ikke? Så har jeg brugt copyright-loven. Men kører vi lige om en baghave her. Så sætter vi lige en prik, fordi der er andre online herinde. Det her op. Ja, så kører vi ellers bare. Det er lige den anden vej. Men vi speeder lige op. Vi har sgu, yes. Så lige finde derhen også. Det lige her. Der har vi vores cargo bob. Men jeg vil faktisk allerhelst have et fly, og jeg tænker bare det her. Jeg skal lige finde et gemmested til min crosser. Hvis nu kommer en online og vil pisse til den, hvis han bare stjæler den. Nu er der fucked up. Der er ikke rigtig nogen gemmesteder lige her. Hov. Eller hvad? Jo, her. Der bliver den sgu ikke rigtig set, tror jeg. Fine, fine. It's fine there. Så lad os lige få stillet den op på, ja. Banen. Fly, fly away. Ja, det var åndssvagt. De har lavet et fly, der ikke kan komme ud. Det er så åndssvagt. Der flyver vi. Vi kunne godt have lettet nu, men vi gider ikke. Åh, så pyt da. Fine, fine, let's fly away. Så vi lave barrel roll. Ej, det tager jeg for mig. Oh shit. Fy. Sådan lidt, jeg har en idé om jeg har faldskærm på, men er det godt nok? Jeg tror ikke, det er det ender godt. Oh! I did it! What the fuck? Fed. Jeg er lige ved at blive uhyggeligt, det der. Puha, hvor blev det uhyggeligt. Lige over træerne.
Men det fedeste ved at flyve, det er, at man får bedre flying skills. Min flying skills, den er i hvert fald ikke god. Min drive, den er ved at være god. Det var godt nok den første bro, jeg nogensinde har fløjet under i det her spil her. Lige til den her hænde også. Den her, det er nok den sværeste. Nej. Jeg tror fandme, den er lidt. Ja, det var den fandme. Kan lige tage to træk her. Hvis vi ikke kan tage tre. Men den her, ah, den tør jeg sgu ikke lige. Den duer jeg lige. Oh shit, skifter til et våben. Jeg har ingen skud herpå. Hvor er leonen henne? Hvor er leonen? Crap. Det var lige ved at være løgn, det der. Der er en, der er henne et eller andet sted. Oh shit, der er flere. Hvor er han? Hvad har vi der her? En assault rifle. Oh, crew level 40. Fe. Oh, nu kommer der en online. Er det godt? Hvor er han? Hvor fanden var han? Han løb sgu da ikke over skinneren, gjorde han? Det så jeg fandme ikke. Jeg har fandme mistet skud nu. Fuck ham. Hvor er han? Han er der. Så kommer jeg fandme ned og stjæler fra ham også, hvis det skal være på den måde. Jeg gad godt lige at vide, om det her det var hans egen motorbike. Hvis det er, så gad jeg godt smadre den. Ja, det er rigtigt. Jeg ved, om vi skal tage ud og hente min motorcykel eller min crosser igen. Burde vi måske lige gøre. Jeg kan bare ikke lide vejen. But let you do it. Jeg så nemlig ind på kortet, der den her vej, jeg blev fucking bange. Yeah, just chilling around. That's what I like to say. Oh, and do. What the fuck? Don't mess with me, cops. Jeg ved bare, at politiet, de kan bare own mig på sådan en bike her, altså sådan. De kører rundt på sådan en fucking. Okay, hold kæft. Den var næsten blind. Hvad laver de? Hvor stopper de, Mike? Det er da dumt. Oh shit. Den har jeg sgu ikke lige set. Oh shit, de kan følge med. Den har jeg heller ikke lige set komme i hvert fald. What the fuck? Det er blevet sådan et politifight, det her. Åh! Ej, det må man ikke, det der. Det må man ikke. Ej. Ej. Så synes jeg lige, vi stopper. Fanden gør jeg nu? I need a ride. Can you give me a ride? Nu har jeg ingen skud. Hvorfor har jeg ingen skud lige pludselig? Mange penge var det, jeg havde. Jeg har lidt penge nu. Jeg skal lige et andet sted hen derude. Ammunition. Jeg skal over og skud til min AK.
Det er det bedste, jeg kan gøre lige nu. Hold kæft, mand. Hvis jeg skal have fuld skud til min sniper, hold kæft, det er dyrt, mand. $10,000. Synes jeg fandme er mange penge. What the fuck? Jeg håber også lige, I så den helikopter. What the fuck? What the fuck? Hvad så, dude? Har du noget til mig? Nu når jeg handler så meget, vil du ikke unlock min minigun her? Ikke for at se her. Fuld skud. 13. Hvorfor stiger det hele tiden? Det er pisse irriterende. Den er faldet, tror jeg. Fuld skud til den. Faktisk også lige tænke mig noget fuld skud til den her. Hvad koster den her? Nej, jeg synes faktisk, det er den her, der er fedest. Jeg skal også... Nå, så får man fuld skud til begge. Fe. Men jeg skal altså også hente og extende klip til dem. Hvad, jeg tager sgu ikke ud og hente den krosser der alligevel. Der kan den jo stå fint. Nej, det er fordi, jeg har sådan en trick hen ved min garage. Alle kan vise jer. Det er hvis dine krosser, ikke? Eller hvad du nu har kørt i, ikke? Det står af helvedes til. Shit, der er en her ved mit hus. Er det godt eller dårligt? Han gik ind i huset nu. Så kan man bare... Så kan man bare ind. Ja, så tager vi bare for eksempel en grøn bil her. Black and yellow. Nej, det var den så ikke. Men what the fuck, ikke? Så tager vi lige her og... Vinderen. Bare lige køre den ind igen, ikke? Og, whoopty tralala, der holder min crosser igen. Så lad det være de sidste ord. Tak fordi jeg gik med. Vi ses i en kommende video. Hej hej.